tog. Smilet er lidt stift. 35 år og stadig ikke gift. Smilet det er hen med til den potentielle mand. I en rimelig alder og acceptabel stand. Næste gang er svanemøllen, og så skal hun af. Det blev heller ikke dagen, hvor hun skulle have kærligheden. Kærligheden, den store ægte kærlighed, det kys og romantik. Verden bare siger klik. Kærligheden.